slukke den. Så optager den. Hej, vi starter lige med en slem krig, og jeg tror bare, at vi starter. Vi er i gang med kampen! Og I må ikke ramme kameraet! Nej, det gør jeg heller ikke. Ej, jeg tror, at det bliver en rigtig god film. Så optager vi igen. Kan jeg vi er klar det? Det er med den her simpel. Og den er i gang. Og jeg kører for vildt. Wow! Det dukker ikke særlig meget, men det dukker lidt. Men vi skulle nok kunne klare det. Og her går vi lige lidt tæt på en af vores deltagere. Han kører forbi. Skal vi se, om vi kan se, om vi rammer ham med en blå hue. Og her